De fantastiske fem sponseres af Clusen Flush. Rengøring, duft og stil. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Er vi friske? Yeah. Det er godt, fordi vi skal ud til Jens Jakob. Han har en alder på 40 år, han har en vægt på 99, en højde på 1,84 og en skostørrelse på 45. Jens Jakob er gået på forfatterskolen og skriver pt. En bog. Bill, den må du lige ned og grave i. Det lyder som om, man har gået der i meget, meget lang tid. Jens Jakob bor i en toværelses lejlighed på Nørrebro. Jeg kan ikke have den trend med de toværelses lejligheder. Hvad er det for noget? Få det væk. Jens Jakobs gode veninde Ganda siger, Jens Jakob har ikke haft en fast kæreste i et helt år. Men mange dates. Pigerne bliver skræmt af hans mærkværdige lejlighed fyldt med gamle møbler og mystiske fund. Jens Jakobs nuværende kærlighed er Mavis fra Zimbabwe, som han har kendt et år. I skal da lige se et billede af hende. Hun ser ikke meget skøn ud, ikke? Ja, super lækker. Og hun har rent faktisk aldrig nogensinde været hjemme hos ham. Hvor mødes man hen på gadehjørnerne, eller? Det er for mærkeligt. Boys, the mission. Mavis skal inviteres på en romantisk middag. Han har brug for kærlighed. Jeg tror, jeg kommer tilbage, når du har fået tøjet på, fordi det er første gang, jeg er blevet mundlam. Ja. Det skal den tørres. Det er okay. Det kan de helt gøre selv. Ja. Men ikke heller noget, der spilles. Der er noget, der er her. Se. Jeg kan overhovedet ikke se, hvad der sker lige nu. Jeg synes, det vil være en god idé. Hvis du vil have noget med os at gøre, så synes jeg, at vi skal få lidt tøj på, ikke? Ja, ja. Åh, hvor de støver. Manden kan jo bruge sit hoved. Han kan læse. Jens Jakob, jeg har fundet noget tøj, du kan tage på nu. Så bare kom ud af toilettet her. Simpelthen en telefon. Hvad helvede er det? Og så er den gået i stykker. Man skulle jo ikke tro, du har været badet med alt de stykker for i hårene, fordi her gardin, der ikke har været vasket i et par år. Du til farver, kan man se, hva'? Man vasker da ikke gardiner. Gør man ikke det? Der er godt nok støvet herinde, må man sige. René, prøv lige at se. Den er ret skøn. Jeg synes, den er rædselsfuld. Synes du det? Men jeg vidste, jeg tænkte, at måske jeg skulle beholde den, fordi den er der sådan lidt. Den er for grim. Jens Jakob, det der, det er jo sådan okay pænt i forhold til, hvad jeg har fundet herovre. Okay. Men, fordi det her sæt tøj. Min Bermuda-shorts. Jamen se, så fandt jeg jo en lille jakke, der passede ja, til. Ja, præcis. Altså et eller andet sted kunne måske også forestille mig, det var sådan noget, man fik, hvis man havde fået 12 bilvask eller sådan noget, så fik man den her. Okay, ja. Prøv lige at se. Det har jeg sgu. Spørgsmålet er måske, om du skal tage noget helt andet tøj på. I vil ikke føles med mig i det her? Nej, det holder sig. Det vil vi godt nok ikke. Prøv lige til de her på i stedet for. De der grønne, dem kan jeg simpelthen ikke. Jens Jakob? Ja? Skal du lige komme ud i køkkenet en gang? Ja, okay. Altså, hvad er det her for noget? Ja, det er jo mit køkken, det her med glimrende chutney og lidt opvask selvfølgelig, men det er jo sådan overflade. Altså ikke bare opvask, den er jo ikke skyllet af. Der er rent under opvasken. Ja, under skidtet? Ja. Også der? Jeg har aldrig set noget lignende. Det er ikke så slemt. Det er bare lidt kakao og lidt snask. Og hvor gammelt er det? Det er i hvert fald ikke fra i går. Nej, det er sådan løbet af ugen eller det. Prøv lige at se her. Jamen han er en pornodreng, du. Der er lidt porno over ham, ikke? Hold da op. Hun ser